tage min stok. Det er med stor glæde, jeg i aften byder velkommen til denne festaften i Riddersalen på Christiansborg Slot, hvor vi fejrer prins Christians 18-års fødselsdag. Det er en særlig glæde at kunne byde velkommen til alle de unge fra hele landet, fra Færøerne og Grønland og fra Sydslesvig, som er samlet her i aften. A warm welcome to all our guests from near and far who have come here to celebrate Prince Christian on his 18th birthday. Kære Christian, din 18-års fødselsdag er en vigtig dag. Dermed bliver du myndig, ligesom det sker for alle andre unge danske. Men der er alligevel en forskel. Din livsbane er allerede fastlagt. For en dag skal du følge efter din far, sådan som han en dag også vil følge efter mig. Du bliver et led i den lange historiske kæde, som igennem århundreder har bundet vort land sammen. Det kan lyde voldsomt, når man er 18 år ung. Det er en udfordring. Men der er også en tryghed ved at vide, hvor man skal hen, og ved at vide, at andre har stået i den samme situation og gået den samme vej. Altid har vi måttet føle ansvaret, men aldrig har vi savnet at mærke den varme støtte, som har omgivet os. Sådan som du også har oplevet det fra Slotspladsen ved Amalienborg i dag. Til sommer bliver du student. Så er din skoletid forbi. Men din læretid begynder først her, uanset hvad du giver dig i kast med. Du har gode evner, du er fysisk aktiv, og du er dig dit ansvar bevidst. Du har empati. Det har du altid vist, ikke mindst over for dine søskende. De gode egenskaber, som du besidder, og den ballast, som du har med hjemmefra, vil følge dig overalt. Måtte din 18-års fødselsdag blive en god og festlig optakt til mange gode år, mens du udvider din horisont og kan udvikle alt det, der bor i dig. Det er mine fødselsdagsønsker for dig i dag. Må jeg bede alle om at rejse sig. Og udbringe et trefoldigt leve for prins Christian. Prins Christian leve. Hurra! Hurra! Hurra!